allesammen. Jeg håber, I har det godt derhjemme. Nu kommer der en video for mig af. Jeg er blevet bedt om at sammensætte et styrketræningsprogram. Og det har jeg så gjort. 6 øvelser skal vi igennem, som kommer igennem alle de større muskelgrupper i hele kroppen. Vi starter nedfra og bevæger os opad. Okay, første øvelse er squats. Jeg håber, I nogenlunde kan se mig. Vi står med fødderne en lille smule bredere end hoftebredde her. Vi kører ned, presser knæene udad og kommer op og spænder. Så går vi videre til øvelse 2. Det er nogle lunges. Her tager vi et forholdsvis stort skridt her. Og så kører vi lige ned. Sørger for, at benet er 90 graders vinkel her. Og kører op. Vi går lige ned. Tredje øvelse er spændt på, om I kan se. Den kommer til at foregå ned på gulvet her. Det er nogle hip thrust. Så her lægger man ned. Og så presser jeg min hofte op. Presser den op. Spænder bag. Fjerde øvelse. Helt almindelige push-ups. Bred kører vi, og de kan både laves på knæene eller helt oppe. Og vi kører 8 almindelige. Ned og op. Ned og op. Yes. Og efter de 8 brede, så har vi 8 tricep push-ups. Fjerner lige håret. Og der skal vi sørge for, at hænderne er placeret lige under skuldrene. Og så kører de tæt ind til kroppen. Så bevæger vi videre til vores core, og vi skal lave en plankeserie. Den ser således ud. Vi starter op i en høj planke. Sørg for at presse skulderbladene op, men hoften ned. Så kører vi her knæ op og knæ. Så går vi ned til lav planke, ned og ned. Så tager vi et step ud til siden og ind og samle. Og et step ud til siden. Og til samle, og så laver vi sådan et hip twist her. Vi siger ned og twister, og ruller til den ene side, og til den anden side. Og så går vi op igen, og fortsætter fra start. Sjette og sidste øvelse er også for core, som jeg kalder for V-side leg swing. Det ser således ud. Så jeg har fat i det ene ben her, og så kører jeg op og mødes med det andet ben, og ned. Og kører op og mødes, og ned. Prøv at holde benene strækte, begge ben strækt, så vidt muligt, og ned. Og man bruger core til at løfte benet op her.